Nu vil jeg lære dig, hvordan du opretter en bruger på FBDK. Det første du skal gøre, er at klikke på de 2 hunde, der parrer oppe i højre hjørne. Så kommer du ind på en side, der ligner den her. Først, så skriver du dit hundenavn. Det er meget vigtigt, at dit hundenavn stemmer overens med det, du har i parken. Derefter så skriver du dit kodeord og gentager dit kodeord. Det er meget vigtigt, at de her kodeord det ikke er de samme, som du bruger på SKUM. Nu skriver du din e-mailadresse. Den e-mailadresse bruger vi til at sende nyheder fra FBDK og ikke noget andet. Her så skriver du din SKUM-ID. Hvis ikke du ved, hvad din SKUM-ID er, så kan du se en guide til, hvordan man finder det under videoen her. Så trykker du egentlig bare opret min bruger, og så kører det bare. Når du har oprettet din bruger, så kan du simpelthen bare indtaste dine login-oplysninger her, hundenavn og kodeord, og trykke login. Og så er du klar til at bruge FBDK.